Thank you.
Thank you.
Sådan, Joanna Konarzewska hedder hun. En ung polsk kvinde, studerende ved Syddansk Musikkonservatorium i Odense. I Arne Balk Møllers klasse, spillede her som den sidste finalist ved den danske strygerkonkurrence. Første sats af Brahms violinkoncert foran Aarhus Symfoniorkester under ledelse af Henrik Schäfer. Polsk violinist med et stort udtryk, en stor lyd, meget dramatisk violinist er hun, og med en stor sikkerhed en violinist, der i den grad fyldte rummet her.